alle sammen. I dag skal vi lave en game of shoot mod mig og Axel. Og så laver vi det på sådan en kæmpe U-rampe. Ikke kæmpe. Og så sådan en lille plastikrampe, der er der. Så lige der. Og så, ja, skal vi også se, om vi kan lave nogle fede tricks. Og ja. På et løbehjul. Yes, lad os begynde at lave en sten, saks, papir. Okay. Sten, saks, papir nu. Ja, du vinder. Jeg vandt. Okay, klar. Så skal jeg sætte et trick mod ham, og hvis I ikke ved, hvad det er. Så er det 1 to get, 2 to get. Det var det. Kom. Så om man har en redo, og hvis han ikke lander på de to forsøg, så kan man tage et bogstav, eller man tager sin redo. Om man har sin redo en gang. Lad os komme i gang. Kom. Okay, jeg sætter whip på den lille rampe. På den der. Lad os se, han kommer. Yes. Den lander han sgu. Så lad os håbe, jeg kan lande det. Ja. Så skal jeg lade se. Og han skal lande også på den der. Og det lander han. Så skal han sætte, og så lave et trick. Okay, jeg sætter. Jeg prøver at sætte det her. Downwhip på op ad, så den der dernede. Downwhip. Ja. Det er lidt svært trick. På den her. På den her. Ja. Og så en big juicy corner. Ja. Den står dernede. Skal jeg lave et trick på den? Ja. Og det landede han ikke. Så nu skal jeg sætte. Du også sætte Tæt på. hvor du kommer fyren op, og så du bare hopper der. Jeg kører ned. Jeg kører ned her og laver whip. Det sætter jeg. Ja. Jeg ved ikke, om jeg kan lande. Det er længe siden, jeg har gjort det. Fuck, man. Og så skal han jo lige lande det. Shit. Here we go again. Har du landet det før? Jeg har aldrig prøvet at gøre det. Men Han gør det. Det kan jeg regne. jeg ved ikke første gang. Det var ringe. Så har han et mere forsøg. Så nu sender jeg det bare. Så nu sender han den. Så kan vi lige gøre sådan her. Hvis jeg lander det nu, så skal I like og subscribe. Til den her video. Er du klar? Ej, det er så lidt akavet, det jeg gjorde. Ej, okay. Er du klar? Ja. Whip. Jeg tror ikke, jeg lander det, men... Ja! Ja! Jeg troede faktisk, du ikke ville lande den. Okay. Så hvad sætter du? Jeg prøver at komme så hurtigt ned fra spændende, som jeg spurgte. Og så lige når jeg kommer ned, så hopper jeg herop, og så laver jeg tail whip. Okay. Det tror jeg, Lad os se, om man kan lande det. Jeg har aldrig set, om man kan det. Ja! Kør! Kommer der noget fra? Kan I se noget? Ja. Kan I se, at den er lige så højere end mit træ? Den kommer der. Se. nej! Den gælder. Nej. Okay. Så skal jeg sætte. Så laver jeg... Jeg prøver det samme. Okay, det er fint. Fuck, det var nøgen, der var en bil. Der er ved at fucking vælte. Ej, skal du ikke meget længere tilbage? Jeg står helt dernede. Yes! Ej, så lander han den. Nej. Så skal han lande den. What the
Og se, om han kan lande den. Og det der dæk, det er meget dyrt. Som han har. Ui! Lad os se, hvad han gør. Ja! Han kommer der. Og han lander. Fuck, det var meget flot, mand. Så skal han tæt. Så sætter jeg på buttercup der. Okay. Jeg sætter... Ej, jeg synes, det er meget fedt. Jeg tror ikke, jeg kan hoppe herfra. Hop op og grind. Du må ikke grind, fordi så ødelægger du hjulene. Okay. Hvad laver han, men? Eller bare spænde op ad den der. Okay. Det er præcis det, der. Ej, okay. Troede Det var... Kom, skynd dig. Fuck, mand. Min mor kommer hjem nu, og han skal hjem, når hun kommer. Som jeg ved ikke, om det er ødelæggende lige. Ja, han kommer nu. Alle! Kommer der. Bare spænd. Ui! Kom, så godt. Her. Jeg sætter fiber på den lige om. Fuck, mand. Kom nu! Fuck, jeg hader ham. Nej, det er bøsse. Men jeg kan godt mærke, at du kan lade være med at lande, ikke? Ja. Nej! Yes, mand! Og du har ikke forsøgt til. Du har ikke noget. Så kom nu lidt, mand. Hvor er det vigtigt. Hvad laver du? Jeg laver... Bare kom. Tag det. Hvor laver du det? Jeg tror, jeg laver double whip der. Han har double whip der. 180. 180 double whip. Meget svært træk. Det er et svært træk. Ja. Lad os se. Efter den her. Hvad gør du nu? Ui. Så prøver jeg at sende fibel igen. Ja, men tror du, jeg kan... Jeg tror bare, jeg tager S'et. Hvis jeg gør det. Ja. Jeg gider ikke lave det. Jeg kan heller ikke. Og husk at like og subscribe. Men han har landet det så. Han lander det nu. Se der. Ja, kom ned. Ja, kom. Sæt mig. Tager du læsset? Ja. Eller skal jeg nu prøve det? Du bestemmer selv, det er en video. Ej, jeg gider. Okay. Jeg gider ikke bruge en video. Okay. Lidt nøjere det der, men... Hvad laver han, munden? Bare spil flat. Okay. Bare spil flat. Er vi klar alle sammen? Det er mørkt. Og masser af julelys. Bare spænd flat. Jeg kommer lige lidt tættere. Sådan der. Nej! Julemand! Jeg tror, jeg har et S her. Kom nu lidt. Jeg håber ikke, han lander det. Jeg skal lige helt tæt på. Må jeg prøve det der? Nej. Jeg har aldrig landet det her før. Jeg kan ikke lande på det her. Men... Det er nemt. Come on. Nej! Hvad du skal ikke lade? Du skal sådan. Hop.
Du gør sådan. Og så til sidst. Skal jeg sådan? Ja, det er sådan hop med det samme. Lad os se, om man gør det. Nej! Kom igen. S. Vil du bruge det i video? Nej. Okay. Så Så dig der så står sæt. SS. Så dig så sæt. Ja. Du må husk, vi har den der kigger. Ja. Du har ikke engang sætte whip der. Ej, okay, nu kommer vi hjem. Fucking. Kom igen. Vi holder bare videoen på. Øh, Hvad skal man sende? Ja, der var 180 whip deroppe. okay. Er I klar? Yes, 180 whip. Det er lidt svært at se, når der er mørkt. Jeg gør det efter den her. Nej! Kom igen, jeg sætter det samme. Sætter du det samme? Hallo, jeg har. Vi gør det sammen. Lad os subscribe, hvis jeg lander. Efter den her. Efter den her. Nej! Jeg vil lige have brugt min ankel. Hvor jeg lander på selve hjulet. Nu kommer min mor. Mor, vil lige gøre med en YouTube-video. Okay, hej. Det er lidt over lejren. Vi har fået 199 penge. Ja, du skal altså, mor har sagt også, at snart skal jeg skal lige høre, Snart. hvad skal vi aftale? Bagefter den her. Skal vi aftale 20 minutter? Ja. Klokken 5. Ja. Er det aftalt? Ja. Må vi spise sammen? Er I klar? Nu skal jeg lave 180 whip. Det er meget svært at trække, føler jeg. Prøv at lande på selve hjulet, Axel. Nej! Hallo, Alex, jeg lander på dit hjul. Okay, jeg har et til forsøg. Ja. Fuck, min ankel, seriøst. Min ankel. Jeg gør det nu. Du er alt for... Nej! SC, vil du bruge det i video? Ja, Okay. jeg gør det. Nu ser jeg. Kan Axel. Den her. Nej! Fuck! Og selvfølgelig har vi knæbeskiller på. Men SC, jeg tager sgu over. Jeg overhaler ham. Så der er så sæt. Ja. Jeg sætter... Butchisland. Jeg lander på hjulet igen. Jeg laver whip flat. Har du gjort det? Okay. Hvad? Jeg laver whip på spejl. Nej. Men der er lige... Kortere. Er I klar? Jamen, så skal du også lige finde den. Skal du ikke lave du ikke på den her? Nej, jeg laver flat. Nå. Så sagde du lave ude på spejlen. Er I klar? Ja. Er I klar? Ja. Nej. Okay. Ikke dårligt. Så skal Oliver Max Helsgaard langt og gøre det. Ja. En masse julelys. Rigtig Christmas herovre. Vi har lavet lidt. Jeg skal lige lave magen. Og lige den der. Okay. Ja. Julemand. Nisse. Prøv da. Og Holland. Så er det ham til at Sæt. og jeg sætter bare spil. Bare spil. Det har du gjort. Bare på den der. Nå. Godt. Hvor jeg kan lande. Prøv. Ellers er det virkelig. Ja, vi prøver. Så jeg tænkte, hvad kunne jeg ellers lave? Ej, vi prøver. Bare send. Okay. Se om han... Ja. Gør det.
Bare lige, der er gået 15 minutter af videoen. Bror, den her kunne jeg godt mærke min negl, men stadig. Nej. Okay, så skal jeg. Jeg skal færdig. Sådan. Min negl, mand. Jeg skal fandme mærke. Jeg prøvede at lande. Hvad prøvede du at lave? Jeg laver koordinaten lidt her. Der! Du ikke kan lave deroppe, så prøver du der. Ja, jeg prøver. Hvorfor er der så meget lys her? Det er fordi, jeg har gjort den lysere. Ja. Er I klar? Ja. Så er det bare så lidt, hvis jeg gør det her, jeg er ikke klar derovre. Min negl for sidste barsfald, men det gjorde sådan. Ui. Ej, du landede ikke. Nej. Okay. Ja. Hvad laver han, Det mand? var en mand at sætte det igen. Du bestemmer selv. Og det har fucking min negl, bror. Ja. Jeg tænker på en hopper op her. Og så hopper op her. Så magen er det her. Her er det. Så laver jeg whip på hele mit land. Ej, selvfølgelig gør du sgu da ikke det. Jeg er også ved. Okay. Ej, hvad skal du have? Jeg prøver at lave magen. Nej. Det er en svaghed. Er du klar? Ja. Julemand. Det var magen. Hvor lang tid? Sådan. Stop. Sådan. Okay. Prøv lige, jeg skal lige. Men god gamle mand. Og han er sygt god til mænd. Lige før lavede han en på 10 sekunder. Sådan 1, 2. Hele vejen. 2 sekunder. Derovre fra. Til. Dertil. Ja, sådan her. 1. Færdig. Du lander jo ikke. Jo, du lander også sådan her, så jeg... Okay, sæt. Så er det mig til at sætte. Sæt. Ja. Sådan der, ja! Kom. Over ned i whip der igen. Jeg kan ikke forstå, hvordan han ryk. Ej, jeg skal lige lidt mere fra for at mærke. Fuck! Nej, hvor er det tomt. Nå, jeg vil til. Kom. Sådan der, jo! Fuck, okay, så her. Halle. Kør her. Ja. Jeg vil ikke sige, at det var 180 whip, du lavede. Nej, men det er også fint, du lander sådan, som jeg gjorde. Du laver sådan. Gør sådan her. Ja, sådan lander du også. Så du gør sådan her. Og lander den her vej. Så faktisk lander sådan her. Ja, okay, videre. Kom. Okay. Men det er fint, hvis du lander, som jeg gjorde. Er vi klar? Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Okay, jeg sender den. Hvis jeg lander den nu, som der er sådan her chance for, at jeg lander, så skal I gå ned på den der thumbs up, klik på den, og så tryk subscribe. Okay? Ja. Bruger du din video? Ja, det gør jeg. Han bruger sin video. Det gør jeg. Jeg ved, om jeg må godt på. Jeg må godt gøre sådan der. Ja, Jeg må godt gøre sådan der. Ja. Det der skulle du godt. Og det var Max, han sender den. Ja.
Og nu skal I trykke på jeres tommelfingeren. Du skal jo sætte. Ja, på den der tommel op, og så skal I klikke på den, og så skal I også subscribe. Ja. Så jeg... Og like! Ja, det var det. Ja. Hvad sætter han? Der er mange ting, vi har lavet som... Ja. 180 double whip. Han laver 180 double whip. Og på den her store rampe. Den er ikke sådan gigantisk. Men... Lige i kommentaren. Det bedste trick, I har landet før. Ja. Og det er meget sejt, hvis man har landet double whip og alt det der. Ja, det er det for. Og ingen haters på de kommentarer. Men og så de der kommentarer, de skal altså være rigtige. Så I kan ikke bare sådan skrive 400 buttercups og sådan. Altså, det skal være sådan en rigtig kommentar, som I har landet. Ellers så laver jeg whip drop. Ja. Okay. Ej. Jeg skal lige ned. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gik herop. Okay, så herop. Okay? Ja. Ikke den her, men Næste gang. den her næste gang. Ui. Der er alt for mørkt. Ja. Så der er til at hakke 2 sæt. Lad os sætte dernede. Okay, nu bruger vi ikke den her med mere. Den er lukket for i dag. Ja. Nej, den er ikke, men du kan ikke se noget. Ja, der er mange ting. Så hvad skal man nå? Vi har ikke engang selv noget der. Hvordan der? Ja, jeg laver første sæt whip over den. Ja, men så kom noget. Skal vi ikke lade noget på den? Så lad os lave noget på den her lille korter. Kigger. Jeg kigger. Min fejl. Ja. Og nu må vi kun bruge på den her. Okay. Jeg min finger, bror. laver heel whip. Heel whip, fuck nej, mand. For den her. Ja. Held og lykke. Nej. Kom igen, bror. Så skal han sætte. Hvad sætter du? Du kan se en footplan. Footplan. Må jeg lige se. Jeg prøver at sætte. Jeg prøver faktisk at sætte en... ved du hvad jeg prøver? Vi flytter til rampen. Hvorhen? Se hvad jeg laver. Det er lidt sketchy det her. Vi sætter sgu heroppe. Hvad skal du nu lave? Vi skal jump hele boksen. Nej, held nej. Vi skal jump hele boksen. Okay. Aftale. Tror du ikke det bliver lidt svært? Den er lidt skæv. Sådan der. Tror du ikke det bliver lidt svært at jump boksen? Jo, men må jeg lige se noget? Prøv lige at køre op ad den. Det kan vi godt. Altså, er det okay, at jeg bare lige prøver at hoppe og den? Ja. Prøv bare lige at gøre sådan her. Okay. Er I klar? Hvis jeg jumper hele boksen. Er I klar? Så maler man. Og jeg prøver at glide ned imens. Nej. Hallo, må jeg lige prøve hurtigt noget? Prøve noget? Okay. Godt. Jeg føler det er lidt nøje. Jeg føler virkelig godt, at rampen ikke kan flytte. Hvorhen? Jeg prøver lige det til, at jeg kan sige. Jeg føler virkelig, den er ustabil, hvis jeg gør sådan. Så. Ej, det er den ikke. Er du klar?
hvis du er ved at falde. Ja. Ja. Jeg prøver lige. Var det ikke næsten hele boksen? Jo. Oh. Ja. Jeg prøver at hoppe det hele. Med tæppe? Med tæppe? Er det ikke nøje? Nej, jo. Man tæller det her. Tæller det her. Hvis du må lige hurtigt prøve noget. Man tæller det. Nej. Det er fucking nøjeren. Halle, jeg har fucking til på hopboksen. Jeg var ikke. Jo. Jeg ved ikke, om der står C. Ja. Okay, jeg er klar. Jeg gør det nu. Og nu skal jeg bare sende den. Nej, jeg står her. Skal vi sige noget? Jeg gør sådan her. Så kan man se, om jeg hopper hele boksen. Ja. Han kommer derfra. Ja, kom. Det var ikke boksen. Desværre. Det var close. Men ved du, hvad jeg gør nu, Axel? Nu hopper jeg hele boksen. Okay. Hopper du hele boksen? Bare se. Så er det deroppe her. Godt, sprøjt lige. Ja. Han landede her med baghjul, og den var der. Let's go! Jeg hoppede kæmpe hele boksen. Han hoppede. Hold lige vent. Han hoppede. 1, 2 meter. Jeg laver rundt for det, så det er sådan. Den er ikke sådan her. Jo, han hoppede sådan 80 meter. Cirka. Eller, jo, 80 meter. Fuck, det var sygt. Så det ikke sygt ud. Jo. Nu skal jeg også lige. Er I klar? 3, 2, 1. Mere fart på. Ja. Let's go. Ja, nu stopper vi videoen. Og så laver vi en part 2. Peace.